Jamen, så bliver så sæsonen i gang. Det må man sige. Hvordan var det at komme i gang i dag? Det var sgu hårdt, men det var dejligt. For at spille 90 minutter. Ja, det må man sige, det var bare en hård affære, synes jeg. Men ja, vi spiller sgu en flot første halvleg, og så knækker vi sgu lidt sammen i anden halvleg som hold. Men ja, det skal vi tage med til næste kamp, og det går sgu ikke. Fordi så kan man se, at selv et hold, der er dårligere rangeret, eller kan man sige lidt mindre rangeret, kan knække os over. Så det skal vi tage med til næste kamp. Ja. Hvad er det, der fungerer så godt for jer i første halvleg? Der kører vi ud. Det er bare det hele. Vi gør vores opgaver. Gør det, vi får besked på, så synes jeg, at når vi gør det, så står vi godt, og så kører vi dem også over. I spiller 4-3-3. Ja. Og du lå i en falsk 9-rolle. Kan du ikke prøve at forklare os lidt om det system, I spillede, og din egen rolle? Ja, vi spiller 4-3-3 nu, hvor de to kanter, vi har, de får lidt mere sådan en angriberrolle. Hvorimod jeg som spids skal ned i banen og ligge med i det mellemrum som en falsk 9'er. Så vi både kan, ja, så vi har mange omkring midten, når vi spiller derinde og står kompakt. Og så, ja, det er bare det. Synes, det er jo meget. Passer meget. Ja, det synes jeg. Det er bestemt. Det er i hvert fald meget anderledes, end hvad vi gjorde sidste år, hvor vi spillede 4-4-2. Ja. Så, men jo, det synes jeg, det passer mig meget fint. Nu er du jo en af de fire spillere, der er på sådan en U20-kontrakt her. Det her år, det er jo vigtigt for dig. Det må man sige. Hvad skal du få vist her? Jeg skal vise, at jeg godt kan begå mig på Superligaen, at jeg har fået den her chance, at nu skal jeg fandme bare tage den og gribe den, og så vise, at jeg kan tage de skridt, der skal til for at komme op i Superliga-truppen. Så ja. Det blev et meget vigtigt år. Og du scorer to kasser i dag. Hvad synes du om din egen indsats? Jeg synes, jeg spiller en meget flot første halvleg, hvor jeg stadig kan gøre meget mere. Jeg synes, jeg skal vise, at jeg har meget mere i mig. Og så i anden halvleg, så knækker vi lidt sammen som hele holdet, hvor det ikke helt fungerer. Men jo, det skal vi tage med til næste kamp, og det vi skal også gøre i anden halvleg. Det er ikke nok bare en halvleg, hvor vi bare knækker dem over. Det var slet.